Clairvoyance. Nå, så tænker du, hvad er så det? Det jeg gør, når jeg laver en clairvoyance session, det er, at inden du kommer, så kan jeg stille nogle spørgsmål. Jeg kan skrive ned på forhånd, som du gerne ønsker svar på, eller gå i dybden med et emne eller et område. Og hvis ikke du har, så går jeg ind i energien og mærker ind på, hvad der er behov for lige nu. Men jeg går ind i en meditation, hvor jeg stiller ind på den åndelige verden og får budskaber ned til dig, hvor du er i dit liv. Jeg begynder at skrive ned på blok og med kuglepen, så der bare kommer en masse forskelligt, som jeg selvfølgelig formidler, når du er her eller over telefonen, så det også bliver forståeligt. De her papirer er jo så nogle, du gerne må få med hjem og til evigt minde. Og det er en del af en rejse, du er på lige nu, og en udfordring, du kan være i. Hvis der er noget, der er svært eller udfordrende, så hjælper det her med en afklaring og hjælper til at fjerne dine blokeringer. Så jeg sidder og overleverer sammen med dig, så vil jeg give dig de her budskaber og formidle, hvad det er, der betyder, og hvad det er, der bliver sagt til dig lige her. Så jeg håber, at du vil tage kontakt, fordi at, det er en god mulighed for at få afklaring på dit liv lige nu. Så hej.